Her hælder vi hvidvinsedike ned i et bæreglas, så vi ikke suger direkte fra flasken, men fra bæreglasset. Og så suger vi først 5 ml op, og derefter 5 ml igen, så vi har 10 ml i alt. Og her er det vigtigt, at du suger lidt over mærket, så kan du altid sprøjte lidt ud igen. Og det er bunden af vandspejlet, du skal kigge efter. Når det er på mærket, så har du 5 ml. Så sprøjter vi ned i målekolben. Og for at få det hele med ud, så kan du altid lige banke det mod siderne. Her fortynder vi vores 10 ml eddikesyre 10 gange, så vi i alt har 100 ml opløsning. Og her er det vigtigt, at vi ikke putter mere end 90 ml ionbyttet vand i, så vi kommer over stregen, for det kan vi ikke hælde ud igen. Hvis det sker, så bliver vi nødt til at starte forfra. Her tager vi så 20 ml af vores fortyndede eddikesyreopløsning. Vi tager 4 gange 5 ml. Og her er det vigtigt, at du får det hele med ud hver gang. Så husk at banke den på siden af glasset. Nu putter vi 4 dråber phenolphthalein ned i vores opløsning, så vi kan se, hvornår det skifter farve med pH-værdien. Nu viser Cecilie, hvordan vi sætter målingerne op i Loggerbro. Først vælges Events with Entry. Dernæst indtastes name til volumen af natriumhydroxid. Bagefter short name, volumen af natriumhydroxid og til sidst units i milliliter. Derefter trykkes Done. Nu påbegyndes titreringen, og i starten kan man godt tage 2 ml natriumhydroxid ad gangen. Men når den voldsomme stigning påbegyndes, tages kun 1 eller en halv ml ad gangen. Når pH er blevet stabil, indtastes mængden af natriumhydroxid, der er blevet sprøjtet i. Og der trykkes Enter. Dernæst efter kan du fortsætte med at putte mere natriumhydroxid i opløsningen. Her er vi nået tæt på ækvivalenspunktet. Nu tilsættes der endnu 1 ml natriumhydroxid. Her ventes det til, at pH-værdi er stabil, og der trykkes Keep. Nu er der i alt tilsat 26 ml natriumhydroxid. Herefter tilsættes der 0,5 ml natriumhydroxid, hvorefter at opløsningen skifter farve til lyserød. Dette indikerer, at pH-værdien er omkring 8, da phenolphthalein skifter farve ved en pH-værdi omkring 8. Her kan vi se, at vi snart når ækvivalenspunktet, så vi tilsætter kun 0,5 ml natriumhydroxid. Herefter trykkes der Keep. Titrering med 0,5 ml natriumhydroxid fortsættes til der ikke er en så markant stigning for pH. Herefter tilsættes der igen 1 ml natriumhydroxid til der i alt finder 50 ml natriumhydroxid sted i opløsningen. Grafen viser nu en færdig afbildning, når der i alt er tilsat 50 ml natriumhydroxid til opløsningen. Reaktionsskemaet, som skrives på tavlen, er uden tilskuerioner. Opløsningsreaktionen for eddikesyre er en ligevægtsreaktion, der ikke er forskudt langt mod højre, idet eddikesyre er en svag syre. Når man blander de to opløsninger sammen, reagerer hydroxid med oxonium, hvor der derefter bliver dannet vand. Herved forstyrres ligevægten.
I ekvivalenspunktet er opløsningen basisk, fordi den indeholder den svage base ethanoat. Vi ser det også på titreringskurven, at pH er større end 7 i ekvivalenspunktet, nemlig 8,8. Vi forudsætter, at kurven for vinedike skal være anderledes for en titreringskurve som f.eks. for saltsyre. Titreringskurven for saltsyre har ikke en markant stigning i starten af målingerne. Kurven for vinedike forventes derimod at stige drastisk i starten af målingerne for pH. Vi aflæser volumen af natriumhydroxid ved ekvivalenspunktet til at være 26,3 ml. Ifølge reaktionsskemaet for reaktionen mellem eddikesyre og natriumhydroxid med tilskuerioner, kan vi se, at de to reaktanter reagerer i forholdet 1 til 1. Altså må det betyde, at stofmængden af natriumhydroxid fra et tidligere forsøg er lig 0,0407 mol per liter, og dermed svarer det til stofmængden af eddikesyre. Ved anvendelse af den eksisterende matematiske sammenhæng for beregningen af koncentrationen, bliver denne bestemt til 0,5353 mol per liter. I det vi skal gange stofmængden med 5, fordi vi tog 20 ml af den fortyndede 100 ml opløsning. På etiketten af vineddiken kan det ses, at vineddiken har et syreindhold på 6%. Dette svarer til 6 gram per 100 gram, hvilket er lig med 1 mol per liter. Denne teoretiske værdi kan vi sammenligne med den målte værdi, hvilket er 0,5353. Da vi ved, at det ikke er en stærk syre, vi har med at gøre, skal vi finde syrens styrkekonstant. KS for etansyre slår vi op i Aurum, og CS havde vi fra tidligere opgave. Nu har vi altså X som den eneste ubekendte, hvilket svarer til den aktuelle koncentration af oxonium. Dette får vi til 0,0031 mol per liter. Afslutningsvis bestemmes pH-værdien af blandingen ved start til at være 2,51. For at kunne finde den aktuelle koncentration af hydroxidionen, skal vi bestemme basisstyrkekonstanten. KB var lig 10 i minus pKb, og pKb var lig 9,25, fordi den var lig 14 minus pKs, som er 4,75. KB var lig 10 i minus 9,25, og da vi ikke har stofmængdekoncentrationen af basen, skal den udregnes. I ekvivalenspunktet er stofmængden af ethanoat lige nøjagtigt lig den stofmængde af etansyre, da vi starter forsøget. Alt er blevet omsat, når vi når ekvivalenspunktet. Nu kan vi solve ligningen i Maple for at finde den ubekendte, som er den aktuelle koncentration af hydroxid. Nu kan vi beregne PHO, som vi får til at være 5,44, og nu kan vi afslutningsvis trække PHO fra 14 og få pH-værdien ved ekvivalenspunktet til at være 8,55. Vi får opgivet værdien for pKs, som er lig med 4,75. På en titrerkurve er V-ekvivalent afsat. I punktet for en halv V-ekvivalent har vi lige nøjagtigt omdannet halvdelen af syren til basen, og pH-værdien i dette punkt giver os pKs, som her er lig med 4,65. Vi beregner en afvigelse til 2,11%. Fordi det er en stærk base, må vi godt antage, at pH kan beregnes som minuslog 10 til den formelle koncentration af vores base. Dette får vi til 13,7286. Vi beregner den procentvise afvigelse til 10,19%. Det, der karakteriserer kurven for HCl, er, at reaktionen består af en stærk syre og en stærk base. Modsat består kurven for hvidvinscirklen af en svag syre og en stærk base. Før ekvivalenspunktet ved 10 ml stiger pH-værdien ganske lidt i kurven for HCl, hvorimod kurven for hvidvinscirklen har en pæn pH-stigning. Efter ekvivalenspunktet opnås i HCl-kurven, stiger pH-værdien brat næsten lodret. Denne stigning ændres dog kun moderat i kurven for hvidvinscirklen. Efter ekvivalenspunktet for HCl-kurven kun en mindre stigning, da opløsningen indeholder et overskud af en stærk base. I det flade stykke af kurven for hvidvinscirklen indeholder opløsningen både syren og dens korresponderende base i rimelige mængder. Vi har med andre ord et såkaldt puffersystem, og pH-stigningen ved tilsætningen af denne stærke base er derfor moderat. Kurven er derfor flad.